Ja, men du ser jo dejlig ud. Nej, nej, tak i lige måde, du er søde. Og tænk, at vi to nu skal præsentere vinderne fra dette års Rotary Grand Prix. Ja, det er jo fantastisk. Hvor er vi heldige. Det synes jeg, vi skal skåle smål på det. Ja, skåle smål. Nu er der til Viben. Hvor er vi egentlig heldige? Tænk, vi kan sidde lige oppe og nyde de gyldne dråber, mens de andre stakler, de skal kveje sig på de skrå brædder. Eurypol, hvem var han egentlig, ham der, den lille buttede med, der havde kæde på sidst, vi så ham, men det har han ikke i dag. Ved du, hvem det er? Ja, ham der med alt det der. Ja, ja, ja. Ja, jeg tror, han har noget med rumtøjet at gøre. Ja, jeg ved det, jeg kommer til at gøre det. Men har vi champagne nok? Ja, men skålgøren, man kan aldrig få champagne nok. Nej, det er ikke svært. Men vi når ellers ser at komme i gang. Vi har allerede været længe væk af vores mor søde au pairs derhjemme. De har været meget længe alene. Ja, men se, så skal vi have det første indslag. Jamen, det kommer fra Kongens Lyngby. De er virkelig oppe på duberne. Energi, ærligt talt, jeg synes, det er lidt primitivt med al den energi. Det var ligesom mere stil over det gamle dage, hvor rigtige mænd samledes om over livets sande værdier. God vin, røde champagne og få med mad. Og så en god kubaner bagefter. Ja, det har du så rigtig gamle mænd. Skål. Ja, det med det. De små brune kubaner, og sådan en skulle en hver rigtig mand jo have. Men Harris, dit dejlige mandfolk, hvis du synes, at der var for meget energi i det indslag der, så bare vent til det næste. For nu kommer der et indslag fra Egedal Rotary-klip. Præsident
Lærk og tændt en lejr, nogen spiser flæskesteg og råber, at de godt vil fotograferes. En stille stop på runden, for en lille kys på munden af et færdigt og grøn og tændt i tyndom. Og en buschauffør fra Lyden, der kun kører med for hyggen, smiler venlig til et bord, der masser tungt af sted. Med en unge fast i kraven og en anden gæld i mæv, når vi ruller til Paris, er hele klubben med. Så hvis du kan stå distans, er det om at gribe chancen, når vi ruller til Paris, er hele gruppen med. Jeg begriber altså ikke, hvorfor man skal melde sig ind i Rosary for at få motion. Det gør du. Nej, det sad jeg også lige tænkte på. Altså, hvis man egentlig vil have det her motion, ikke, så er der jo fitnesscenter. Hvorfor skal man da sætte i rotøj for det? Altså? Nej, det har du stadig ret. Jamen, igen har du jo fuldstændig ret. En sejtur op ad kysten i stille og roligt vejr, det er ligesom meget mere min stil. Og påklædningsmæssigt er det også meget mere passende. Jamen altså, fuldstændig enig. Apropos sejltur, så kommer der jo noget, der rigtig passer i den sammenhæng, og det er fra min klub, nemlig Hørsholm, hedder den vist. Jeg kommer der jo ikke så tit. Men en sag. Men nu skal du bare dele den lidt med det, der er nemlig stil over. Som ung og driftig businessman eller kvinde, må man søge lykken, hvor man kan. Det er ikke nok med det rette job. Man må også være medlem af den rette klub. Man må også være medlem af den rette klub. Hvis du har prøvet nogle stykker om et hus forbi, altså skulle du måske overveje Rotary. Sus og dus. Ideen med foredrag er fin, men hvor fokus er nu allermest på mad og vin? Vi er meget interesserede i mad og vin. Hvis præferencen er så godt på sin gastronomi, så skulle du måske overveje Rotary. Nogen er der med af navn en gavn, og adressen er ved Rungsted Havn. Det er i hvert fald, at vi har en mål i Rungsted Havn. Er du lidt kendt og fra Vedbæk eller spring forbi? Altså, skulle du måske overveje Rotary? Er du kendt og fra Vedbæk eller spring forbi? Unge mand, vil du være med? Nu kender du i hvert fald tid og sted. Hvor dresscode er casual, helt diskret. Det er vigtigt, at man tænker lidt på renommet. Og du skulle takke klubben standarden. Men er du også snobbet ligesom vi, så skulle du måske overveje Rotary. Ja, du også snobbet ligesom vi. Det er altså rigtig yndigt. Jeg stemmer på. Den havde jo nærmest et internationalt tilsnit, synes jeg. Det må vi lige skåle på. Skål du! Så til Mona Lisa! Apropos internationalt, har du været ude at rejse for nylig? Jeg synes, du har været væk. Ja.
Det vil jeg altså helst ikke tænke på, søde Poul. Og forestil dig, jeg må gå fra P1 og helt ud til afgangshallen. Og da jeg så kom derud, så måtte jeg stå i kø sammen med skolelærer. Og oh, nej. Kvinder over 30 år. En masse andre mærkelige mennesker. Og da jeg så endelig kom og bor i flyet, så var første klasse nedlagt, og vi måtte alle sammen sture sammen på business class. Det var jo en traumatisk oplevelse. Så er det jo godt, at man kan trøste sig med en Dom Pérignon eller en god flaske Talbot 1929. Jeg ved, hvad jeg ikke tænker på. Jeg tænker på, forstået at profilere sig markant her i de senere år, og det kommer naturligvis fra Vesterbro. Ja, vi kommer nu. Du kan tage den gønne